Og her ryger det bare $12. Vi har det hele. Ja, og der har vi så rygers heste. Men der er heste og køer og grise og høns. Høns er faktisk rigtig farlige. Og så har vi også det der med, at vi kan også spille fodbold, og vi er også kaniner. Og sådan noget. Rigtig sjovt. Rigtig hyggeligt. Og så skal vi tidligt i seng, men det er rigtig hyggeligt. Vi har også svømmingpool! Den er rigtig god. Okay, kom her. Her der har vi en ryger, og de er lige ved at bygge noget tag til os, så de kan sidde, når det regner, så kan de sidde indenunder. Det er bænken. Det berømte rygerbænk. Jeg ryger ikke. Og så der har vi et drivhus med mad. Og Arlet har vi også, hvis det skal være. Ja, det er fodboldbanen. Og vi har sådan en volley, beachvolley, et eller andet. Kom ind. Herinde der, det er til når vi spiser, skal vi tage. Og fordi jeg synes, at den er sur. Og det er altså bare sådan en gang. Og herinde der har vi kælder med vasketøj og sådan noget. Det er sådan et sted, hvor man vasker tøj. Og det her, vi venter, hvordan vi skal tage noget spise og sådan smart noget. Der er vi smørre. Det kriser lidt. Der er nogen, der lige siger, hvor gode skal det være. Det sker jeg tit. Ja, der spiser mad. Okay. Dem tyder, vi skal have kage senere i dag. Nå, men der spiser vi mad. Det er faktisk noget fin mad herinde. Det er godt nok. Og det er deres kage også, det er faktisk lidt godt. Der er noget med det. Og det er faktisk skolen her. Ej, der er også køkkenet, ja. Det har vi her. Det er køkkenet. Ja, tag lige ud af det, Simon. Det er der, vi er, når vi er på stedet, der hedder køkken. Der er også noget, der hedder rengøring, så skal du gå rent til klokken 10. Og det er det, sådan, du skal være hver måltid, skal komme over lidt før og efter og lave mad. Og det er så kontorsalen. Og det her er lige billeder fra gamle dage. Yep. Det er cykelskuret, det her. Rigtig smart, han kan cykler. Og jeg er også scooter eller knaller. Hvis du har kørekort til det, så kan du kalde med. Jo, så tager du. Og crosser. Det har vi også, ja. Det er et drivhus, det her. Der er mad. Jeg tror, det er agurker. Er det ikke det? Jo, det er agurker. Ej, jeg ved ikke. Det er stort. Nå. Tak for i dag. Det var rigtig hyggeligt at møde jer. Jeg håber, vi ses på Ryger Efterskole.